så kysser vi, og så spørger hun mig, om jeg vil sove hos hende. Og altså mine fødder bliver seriøst kolde. Altså jeg får kolde Det er fødder løgn. instant. Og sådan, det er første gang, jeg har følt et ordsprog sådan, altså at have for kolde fødder, det fik jeg. Altså sådan istapper. Ja. Og da jeg så ligesom siger nej med det, og så er hun sådan, okay, fair nok, tager sin telefon frem, og så skriver hun til en anden. Hvad? Hvor jeg er sådan, nå, okay. Men hey, fair nok, at det bare var hende. Det der var hendes mission. Og hvis man ikke har fanget det nu, så spiller jeg på begge hold på det her tidspunkt. Og der tænker jeg, ikke mere med piger nu, går jeg tilbage til, hvad jeg kender. Yes. Velkommen til Elskovspony, hvor vi snakker om, at sex kan se ud på rigtig mange måder. Og med vi, der mener jeg selvfølgelig ikke kun mig, jeg mener mig og mine gæster. I dag har jeg nemlig Agnes Frey og Mette Tyden i studiet, og jeg vil bare sige hjertelig velkommen til jer to. Tak skal du have. Tak. Jeg skal jo selvfølgelig introducere jer, hvis nu at der er nogen, der ikke kender jer. Lad os starte med dig, Agnes. Du har jo virkelig fået skabt dig et navn og en platform ved at snakke om psykisk sårbarhed, men også ved at snakke om den rejse, du ligesom er gået igennem med udtrapning af psykofarmaka. Jeg ved, at du er ude af din medicin nu. Helt ude? Ja. Nej, tillykke. Tak skal du have. Jeg troede stadig, det var for meget lavt. Godt skat. Det er så vildt. Ja. Hvordan føles det? Jamen, fantastisk. Også fordi, at mange af de ting, jeg har døjet med de sidste 2 år, er blevet væsentligt mindre. Og det er ligesom blevet meget bedre, og sådan har jeg fået det meget mere chill, og meget mere sådan ro på, og styr på tingene, og ikke har sådan lidt store udbrud, som jeg ligesom har døjet lidt med at have. Det er mange ting. Dejligt. Yes. Helt vildt, sover bedre, alle mulige ting. Prøv at, det er jo det bedste. Og det kender jeg jo altid, yes. Ja. Tager lige ordet af det, vi nu. Okay, men godt at høre, Agnes. Fuck, det er dejligt. Tak. Hvad er status hos dig, Matti? Også god. Jeg sov også bedre, heldigvis. Fuck, hvor godt. Ja, det er jo seriøst nøglen til alt, har jeg fundet ud af. Fordi at, da jeg ikke sov, så var der ikke noget, der spillede, og nu sover jeg, og det spiller det hele. Og jeg føler, at I begge to faktisk har snakket meget om nogle rejser, I er gået igennem. For Matti, du har også snakket om en rejse. Ja. Du fik konstateret søvnapnø, og er derfor gået igennem en kæmpe livsstilsændring og kæmpe vægttab. Det har virkelig været godt. Jeg har stadig søvnapnø, okay. Men overhovedet ikke i en lige så slem grad. Nej. Så jeg kan godt sove uden uden masken? Yes. Jeg gør det ikke, fordi det er blevet meget sådan en mental sovepille for mig. Så når jeg tager den på, så er jeg ude som så er det godnat. Ja. Nu har jeg det stadig fint med at sove med masken på. Ja. Og som andre. Ja. ja. Fuck, hvor er det dejligt at høre, at jeg har 2 totalt gode versioner af jer med i studiet i dag. Det har du 100%. Det er jo virkelig dejligt. Ja. Fordi vi skal snakke om noget sårbart på en lidt anden måde, end I måske er vant til. Vi skal jo snakke om sex. Ja. Yeah. Det gør mig Agnes virkelig tit. Ja, det er det. Og måske er det meget godt lige at starte med at sige til jer lyttere derude, at altså, nu kender jeg jo Agnes og Matti. Og det kan godt være, at vi måske griner lidt meget i dag. Fordi det er lidt vores coping-mekanisme alle sammen. Ja. Så selvom at det måske bliver sårbart over det var i dag, så griner vi af det. Og det tager ikke noget af det. Det tager ikke brøden af sårbarheden. Godt. Ja. Det er sgu bare lige out there. Men vi skal starte på et lytterspørgsmål. Ja. Og det finder jeg lige frem. Sådan noget her elsker jeg jo. Nej, det gør jeg også. Ja. Så er det ikke om mig. Ja, præcis. Man kan stadig snakke med noget, der det handler om en selv. Yes. Okay, den går således. Jeg knaller med min eks sometimes, fordi det er god sex. Men kommer man så ikke det videre? Spørgsmålstegn. Jeg siger nej. Jeg siger også nej. Okay, hvorfor? Der er jo bare, som vi har snakket før, der er bare lov, ikke? Jo. Altså med en ekskæreste. Ja. Og jeg tror lige meget, hvor meget folk siger, jeg er over ham eller hende, så er man det ikke. Nej. Specielt ikke, hvis man stadig knaller. Nej. Siger jeg, der er aldrig haft en kæreste? Men det ved jeg. Ja. Jeg synes fandme, den er svær. Jeg synes også, der er noget sådan ambivalent i, at det bliver pointeret, at det er god sex. Fordi jeg sådan, enten pointerer du det, fordi at det bare er derfor, I knaller, eller også er det sådan, jeg lover jer, det er bare fordi, det er god sex, at vi stadig boller. Ja, fordi skjuler du lidt noget der? Pakker du det ind i noget? Det er det. Og sådan, hvor længe har de bollet? Gad jeg også godt at vide. Ja. Hvor længe er for længe? Jeg synes, det er bare for længe. Det er bare for længe. Altså, fordi... Ja, og det er jo også... Altså, jeg er ikke sådan... Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Sex-positiv.
Altså jo, jeg er positiv i forhold til at gå ud og have det. Altså, jeg er jo mere sådan en, at det er jo bedst, hvis der er følelser og sådan noget. Det er en, du elsker. Det er ligesom, den vej igennem bliver dejligt. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke kan forstå, hvis andre har andre præferencer i forhold til det. Altså, det giver da mening. Men jeg har det også bare lidt sådan, altså de tilfælde af både mig selv eller veninder. Ikke mig selv, vi var ikke sammen efterfølgende med min ekskæreste. Men altså, der er jo ofte følelser, og det bliver kompliceret. Og så for eksempel den der, det er fordi, det er god sex. Altså, det betyder mere sådan, lad mig lige, og forklaring, og jo, jeg lover. Ja, måske er svaret bare nej. At det kan man ikke. Man kan godt have det anderledes, men man kan sagtens være uenig i det. Ja. Man kan jo godt forstå det. Altså, det kan jeg virkelig godt. Det kan jeg også godt. Men sådan, pas nu også på dig selv, please. Ja, fordi, Men jeg føler, at det er et meget klassisk dilemma. Jeg har eddermame haft kendt mange mennesker gennem tiden, som har været sådan, men prøv at høre, det er trygt, og det er nemt, og vi kender hinandens kroppe, og derfor er det bare god sex. Så det kan jeg jo også virkelig godt forstå. Jeg tror i hvert fald bare, at man skal tænke over, måske også, hvor man er i livet. Fordi hvis du samtidig søger noget nyt, altså så er det virkelig risky, ikke? Fordi hvis man nu er rundt og date alle andre, eller ikke alle andre, men date alle andre, date andre, så prøv at tænke på, hvis der er noget, der bliver lidt seriøst, og så skal man være sådan, by the way, jeg knaller stadig lidt med min eks. Ja. Det tror jeg altså ikke, der er mange, der synes er sådan vildt nice. Nej. Det er ikke det bedste indtryk at give. Nej. Ja. Jeg tror, der er meget bred enighed om, at det skal du bare lade være med. Måske. Der findes jo fucking meget god sex. Det behøver ikke at være med ekskæresten. Præcis. Matti. Ja. Det er dig, vi starter med i dag. Ja. Og jeg har glædet mig rigtig meget til at løfte sløret for den her rekvisit. Nå ja, der er rekvisit, der er glemt. Ja, det er der. Jeg er altså bare sikker på, at noget, jeg selv skulle tage med, så jeg var sådan, hvad tager jeg med? Ja, da vi snakkede i telefonen, der var Matti sådan, skal jeg selv ligesom finde den der rekvisit? Nej, det gør jeg. Det gør du? Ja, okay, godt. Det her er jeg så spændt på, hvad du tager med. Ja. Jeg håber den... okay, jeg tager bare chancen. Okay, jeg løfter sløret. Vender den rigtigt? Ja, det gør den. Den skal bare lige... Den er lige blevet... lækker. Hvad ser I her? Agnes, har du lyst til at beskrive, hvad du ser? Det er en Burger King kongekrone. Ja. En sådan fin lille... Sådan. Ej, hvor er du fin. Ej, okay, det var en rigtig god rekvisit, faktisk. Right? Er du ikke mega spændt? Jeg er meget, meget, meget spændt. Ja. Jeg ved, at vi skal en tur i byen. Det skal vi faktisk. Ja. Har du lyst til at starte ud? Det kan du tro. Okay, det er lidt en... det er en historie, der sådan udspiller sig fra kl. 18 til kl. 09-agtig. Så det er et langt tidsspænd, men sådan... Det tager vi. Ja. Det er en torsdag, for det første. Og det er jo meget en sådan en... nu går vi i byen ting. I hvert fald i København. Ja, meget lille fredag. Ja, det er torsdag. Jeg er til opvarmning med mine venner. Og vi har en klub, vi elsker. Det er meget sådan... der er bare altid god musik, og der er gode vibes-agtigt. Der var vi rigtig meget. Til opvarmning, alt kører, og jeg har sådan... snakker meget med mine venner om sådan, nej, nu er det også snart min tur til at få en kæreste. Og sådan, er det i aften, jeg finder en? Og sådan. Men i den periode er jeg også meget sådan her, den gang i sommer mellem 9. og 1. G, der var jeg sammen med en pige, og var sådan, skal jeg lige prøve det igen? Okay. Og så bliver vi jo lige hurtigt enige om, det skal jeg da prøve igen. Okay, så du skal simpelthen på damejagt den her aften? Det er længe siden, jeg har sagt det, men ja. Det skal jeg simpelthen. Damejagt, det er rigtig City Voice-agtigt. Damejagt. Ja. Det skal jeg. Og alt er godt, og man skal passe på med at sætte tequila foran min næse, fordi så går det stærkt. Så det bliver der gjort. Drikker tequila med lime og flormelis. Hvad? Har I prøvet det? Det er så lækkert. Nej. Meget bedre end salt. Okay. Jeg har jo stoppet med at drikke shots. Ja. Jeg troede, du skulle til at sige, at jeg stoppede med at drikke alkohol, men bare shots. De slår også hårdt. Ja, det. Det er farligt med shots. Jeg føler heller ikke, du... Shots! Jeg stod eller sådan Agnes i byen, så kører det agtigt. Det føler jeg heller ikke, du er tvangsliertypen. Jeg skal bare have en fadøl-agtigt. Ja, du er meget fadøl. Ja. Hvad er jeg? Tror jeg er sådan en shots? Du er også en kæmpe fadøl. Du er også en kæmpe fadøl. Jeg kan også godt være pegefinger i luften og shots. Ja. Ingen? Bare lige. Og det ser altså sådan. Ja. Nå. Ja, jamen, det drikker jeg. Og der får jeg det bare altid grineren. Altså sådan, men det er også tit den der, hvor man vågner op dagen efter af mit hovedagtigt. Meget af mit hoved. Ja. Vi tager opvarmning, alt kører. Det er en klub, der er delt op i 2 etager. Vi bliver altid væk fra hinanden. Alle sammen. Og jeg... Alle sammen. Ja, vi var 11. Jeg talte lige i går. Jeg var sådan, vi var 11 afsted.
Vi kommer ind, alt er godt. Floor nedenunder. Jeg står der med det samme. Det er det første sted, jeg står. Tequila, vi skal på floor. Yes, elsker floor. Ja, og der har jeg allerede jeg har det kørende. Jeg tænker sådan, hvem skal jeg have herinde-agtigt? Udser mig en, hvor jeg sådan, ja, det kunne være meget sjovt. Og det går, der er ikke langt fra tanke til handling-agtigt med mig, lige med den aften. Okay. Det er der faktisk normalt, men det var der ikke i den aften. Det var måske tequila. Jeg skulle sige, blæmme på tequila. Ja. Og have in mind, jeg har ikke kysset med en pige i sådan noget, på det her tidspunkt, måske sådan noget 8 år-agtigt. Okay. Men godt, vi danser, og alt er godt, og meget sådan, det er meget sådan en, nu går vi lige op og ryger. Vil du med? Altså dig og hende her pigen? Yes, det skal jeg nok lige sige. Vi falder i snak, og jeg kan ikke huske, hvad vi snakker om. Nej. Men jeg tager mig selv i, jeg står der sådan, fuck, nu danser hun op af mig. Altså sådan grinder hun lidt? Ja, lidt. Okay. Og sådan, det var egentlig fint nok, det så meget godt. Og sådan, okay, jeg kan stadig. Agtig. Sådan, jeg har ikke glemt, hvordan man gør. Så den første skridt, det som bliver taget af, jeg skal ryge, vil du med? Jeg går med. Jeg går op ad trappen. Man går op fra floor. Møder 2 af mine veninder på trappen, og de laver den her, skal du hjælpe? Hvad sker der agtigt? Sådan, altså, de virkelig sådan, gestikulerer med hænderne. De kender mig godt sådan, agtigt. Siger ikke rigtig noget, men sådan, de ved godt, den er galt, agtigt, ikke? Og det er noget, jeg sådan stadig snakker med mig om i dag. Vi står sådan på floor. Det er noget, vi tager med, agtigt, ikke? Det er sjovt. For de tænker, hvad laver du? Jeg troede, det var lort, det du sagde derhjemme. Altså sådan med, at jeg skulle kysse med en pige. Jeg var sådan, nej, det er i aften. Og jeg kan huske, at jeg prøver at ringe til min ven Sean. For han er virkelig sådan, Martin, det skal du prøve i år-agtigt. Han tager den ikke. Så nederen, men han har hørt historien efterfølgende. Vi kommer ud, jeg står derude og ringer til Sean derude. Tager den ikke, og så er hun sådan, og så kommer den helt klassiske, hvad laver du til daglig? Alt det der, man jo ikke lige kan tale om. Så jeg følte, nu er vi sgu på første date. Og allerede der er sådan, nu kommer det tæt på-agtigt, ikke? Også fordi så, hun har lige stået, som du sagde, grindet op af mig inde på floor. Ja. Og nu er det også lidt tæt, og sådan, det skulle jeg også lige vende mig til, kunne jeg mærke. Og så, når ikke at se mig om, så kysser vi ude foran. Ej, okay. Og de her veninder, som jeg lige mødte på trappen, er fulgt med. Nej. Og de står stadig og hjørnet, skal du ikke? Hvad sker der? Du står bare og snæver med en der, imens du har øjenkontakt med dine veninder. Skal du hjælpe? Og der bliver filmet af det hele, og det er jo, lad nu være. Jeg er sådan her, nej. Stop altså med det. Godt, at vi kysser, og så kører den ellers derfra. Og det synes jeg egentlig var meget nice, og det var sjovt og hyggeligt, og ned på floor igen, og grinder lidt mere, og jeg skal tisse, vil du med os? Ej, jeg kan ikke lige gå ud på pizza-toilettet, sådan, kan jeg godt normalt med mine veninder, den plejer at gå, men lige når vi har stået snadet ud foran, så er det måske lidt mærkeligt. For det er sådan et sted, når du kommer ud fra pizza-toilettet, så er det ud, kammerat. Ja, okay, det er sådan et sted. Ud fra klubben, ikke? Og sådan resten af aftenen er egentlig ret sløret for mig. De tænder lyset, så man godt, at klokken er blevet mange. Okay, shit, I er blevet der til luk. Fuldstændig, og der er ikke nogen af mine venner tilbage. Wow, okay, men du har ikke hygget dig så? Fuldstændig. Ja. Altså sådan, jeg har ikke skænket min tankeagtigt. Nej. Og min telefon kan også til folk, sådan, skriv lige, når du kommer hjem, og sådan, har ikke engang noget at sige farvel. Det er meget sådan en aften. Vi kommer ud, og så går vi ned til Burger King. Burger King? Ja, nu kommer den, ikke? Vi går ned til Burger King. Nej, faktisk fordi vi er gerne på Proud Mary, sådan, vi er ikke færdige i aften. Okay, wow. Og klokken er blevet så mange. Proud har også lukket. Og hvis Proud har lukket, så er det hjem. så skal du ikke være ude mere her. Vi går ind på Burger King, sætter os helt ned i hjørnet. Og der kysser vi også bare agtigt. Eller ikke bare, vi kysser. Jeg er rigtig sådan, skal du have noget at spise? Sådan, jeg betaler. Og sådan lidt gentleman-agtigt. Sådan virkelig dyr på Burger King, men sådan, når man det betalt. Ja. Og så kysser vi, og så spørger hun mig, om jeg vil sove hos hende. Og der, altså mine fødder bliver seriøst kolde. Altså jeg får kolde fødder instant. Og sådan, det er første gang, jeg har følt et ordsprog, sådan, altså jeg har fået kolde fødder, det fik jeg. Altså sådan istapper. Ja. Og så var jeg sådan, så nu kommer det jo også lidt tæt på-agtigt, kunne jeg mærke. Og jeg op dagen efter meget tidligt, sådan noget klokken 11, jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg skulle, men jeg kan bare huske, det kan jeg skal også op tidligt i morgen. Det er den klassiske, ikke? Og da jeg så ligesom siger nej med det, og så var hun sådan, okay, fair nok, tager sin telefon frem, og så skriver hun til en anden. Ej, hvad? Hvor jeg sådan, okay. Men hey, fair nok, at det bare var hende. Det der var hendes mission. Ja, jeg var også på en mission, det er fair. Fuck, hvor har jeg respekt for, at hun gør det foran dig til gengæld. Ja, hun var ligeglad. Altså, det er virkelig don't give a fuck. Ja, fuldstændig. Jeg var sådan, så skal du også se mig. Så tager min telefon frem, ikke? Åbner den sjove lille fine Google app, hvis nogen kender den, der ikke er Snapchat. Grindr. Nej. Som jo er en sådan
Og hvis man ikke har fanget det nu, så spiller jeg på begge hold på det her tidspunkt. Og der tænker jeg, ikke mere med piger nu, går jeg tilbage til, hvad jeg kender. Yes. Tager den op, og så går jeg ind på Grindr. Det er jo lavet sådan, at det er dem, der er i nærheden, man kan se. Spørgsmål? Ja. Sidder du stadig ved siden af hende nu? Yes. Med Grindr op? Men vi sidder over for hinanden. Okay. Ja. Så det kan hun ikke se. Ja. Men hun var meget... Okay. Med hendes egen telefon, ikke? Okay. Det skulle jeg ikke være i tvivl om. Nå. Hun kunne tage den op. Hey, Kasper, skal vi sove sammen? Okay, så obvious var det. Og så... der popper der så en ind, eller en, der skriver til mig, og Grindr er meget anonymt. Man ved ikke noget om nogen. De kan ikke have noget billede. Du kan vælge ikke at have navn. Der er ikke noget alder. Der er ikke noget. På vej hjem til mig går jeg så forbi en klub, hvor ham her fyren er, og så er jeg sådan, nu gør jeg det bare. -agtigt. Så spurgte han mig, sove hos mig, det måtte han gerne, så tog vi hjem til mig. Og der er klokken måske sådan noget 6:30, tror jeg, og jeg skal op klokken 11. Ej, klokken er blevet mange. Og I kender den der, når man ikke kender hinanden, man skal lige hjem, man skal lige sidde, have et glas vand, lige sådan, hvad så, og hvordan og hvorledes. Men den her snak, vi har, er meget, den er ikke så personlig. Jeg tror godt begge to, vi ved, hvad der skal ske-agtigt. Kysser bare, og der er ikke rigtig noget i det, og sådan... Men lige pludselig er 3 timer også bare gået. Altså sådan, så klokken 10, og jeg skal op klokken 11, og skulle noget. Nej. Og han er sådan her, nå okay, fuck, jeg skal egentlig også lige hjem, eller sådan, fint. Og så er jeg sådan, hvor bor du egentlig? Jamen, han boede hos nogen, lidt ude for København-agtigt. Så var jeg sådan, nå, du ikke er fra? Han var sådan, nej, det er han ikke. Så var jeg sådan, hvad laver du så i København? Så var han sådan, han var over at fejre. Så var jeg sådan, nå, hvad har du fejret? Jamen, han har bare fejret, at han lige har afleveret SAP. Så var jeg sådan, okay, ja. Når så er udgangen herover, og så kan du bare... og så kan du bare gå hjem. Og det er jo igen det, der er lidt ærgerligt med appen. Man ved ikke rigtig noget om folk, indtil man egentlig møder dem agtigt. Og det synes jeg bare var bare fucking god aften for mig. Ja, altså sådan, forstår. Først går den galt her, og så sker der ikke engang noget her, og sådan... Ja, det var fuld kaos. Så men var du bare... sådan... Altså, så han så ikke særlig ung ud? Jo, men det er jo også bare sådan, jeg føler, når man er 2 fyre, der er bare færre at vælge imellem. Ja, så det sådan, er der bare. Sådan alder er bare ikke noget, man måske tænker så meget over. Nej. Så længe, at det ikke er noget, der er fuldstændig ulovligt. Nej, præcis. Ja. Ikke, at det er noget, jeg går efter, men sådan... det er sådan... Ja, også bare, når det er også svært, når det er en app, hvor man ikke rigtig ved noget om folk. Ja, sådan, helt vildt. Og sådan, vi vidste jo begge to godt, vi ville bare gerne kysse, og det var det-agtigt. Ja. Men også vildt nok, man ikke oplyser alder. Ja, det er ret vildt. Du kan vælge slet ikke at oplyse noget jo. Altså, du kan være fuldstændig anonym. Klart. Altså, det er sygt, at man ikke engang sådan skal uploade et billede heller. Ja, det skal man heller ikke. Det er vanvittigt. Ja. Også farligt. Ja, også lidt farligt, faktisk. Det men så skriver man jo sammen, og så kan man sende ting derinde, ikke? Ja, det er bare, det er for det ikke skal være til alles offentlige skue. Så jeg havde set ham inden og sådan noget, det var slet ikke det. Det var ikke... Nej. Altså sådan. Men jeg føler bare, fordi også lige, at Burger King-hatten er her jo, fordi at det er jo der, det hele vender for mig. Ja. Og jeg tænkte sådan, ja, det skal bare ske det her. Men så skete det slet ikke, og så skulle jeg det andet, og så skete det heller ikke. Og nu skal jeg op om en halv time, og fuck. Ej, det er virkelig sådan, du har ikke engang fået søvn. Nej, vitterligt ikke. Og jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg skulle. Noget, hvor jeg tænkte, okay, fuck, hvor irriterende. Jeg kan ikke engang aflyse. Men altså, snakkede du nogensinde med ham igen? Eller var det virkelig sådan en dørne der, vi ses aldrig igen? Nej, altså, det var altså sådan, det var heller ikke, fordi det var det, der var the last drop to the glass-agtigt. Vi var bare sådan, nå, jamen, du skal også hjem, og jeg skal også sove-agtigt. Ja. Jeg har mødt ham efter. Okay, fuck, hvor sjovt. Det er meget sådan, okay. Og ikke igen, det var fordi, det var en akavet situation, det hele jo. Også fordi jeg blander jo lidt alt det, der skete først i den her situation. Hvis jeg kun havde taget den her situation, så havde jeg ikke synes, det var en historie at fortælle. Nej, jeg mener, det er mere det sådan, hele ryger ned i en trakt, ikke? Fuldstændig. Ja. Og alt det blandet sammen, synes jeg bare, det er sådan, jeg synes, det er sjovt at fortælle. Ja, det forstår jeg virkelig godt. Det forstår jeg virkelig godt. Men jeg har altså også selv stået i en situation, hvor jeg sådan... Jeg tror faktisk, at jeg blev venner med ham først, og sådan, så udviklede det sig stille og roligt til, at vi dater. Og så kan jeg huske, at det var sådan noget, jeg glæder mig også vildt meget til, at jeg skal køre vogn. Og så var jeg sådan, undskyld, hvad er det, du siger? Sådan, det kan virkelig sådan snyde en fucking meget. Og sådan, det var så ikke fordi, at så ung var han heller ikke, men det fortæller bare meget om, hvor man er i sit liv. Fuldstændig. Så jeg kan godt forstå, at du har været sådan der, okay, hej. Det var bare kontrasten imellem, at jeg har lige afleveret SAP for 8 år siden. Ja, okay, og du har lige gjort det sådan, og nu sidder vi her, hvordan endte vi her-agtigt. Ja, det er bare sådan... Det gjorde I på grund af tequila. Ægte og flormelis, og jeg stopper nu. Jeg stopper nu, selvom at det virkelig er et godt råd, du har givet videre. Jamen, det smager så godt. Jeg vil gerne prøve det. Jamen, det bliver nødt til. Nå, men altså, tak for at dele den historie med Og hvis du siger ikke så meget, er du i chok? Nej.
Men jeg synes faktisk, at generelt så er det et specielt fænomen, det der med, altså de der aldersforskelle. Mm-hmm. Altså fordi dengang jeg har gået i gymnasiet, altså der har jo også været sammen med fyre, som var i deres 20'er, hvor de har synes, det var mega fedt. Hvor at nu, når jeg ligesom er blevet op den alder, altså kan jeg ikke rigtig forstå, hvorfor de ved det. Nej. Eller sådan. Nej, det er virkelig rigtigt. Ja. Og alt det, der sker på de år. Ja. Altså hvor man kan sige, det er fuldt ud lovligt og helt fint og det hele. Men sådan, hvorfor ved Der er bare så stor kontrast i livene, føler jeg. Der sker så meget. Ja, der sker fucking meget. Fra gym til, hvor jeg var-agtigt, ikke? Ja, helt vildt. Sådan... Men jeg føler også, at der sker meget fra sådan... Jeg vil bare sige sådan noget, efter man er 23. Ja, sandt. Altså, der sker fucking meget der. Ja. Har I nogensinde lovet om jeres alder, egentlig? Ja. Ja. Ej, det kom så. Jeg har ikke. Ej, hvornår har du lovet om din alder? Eller sådan i hvilken situation? Da du lavede fake pass og skyndte på klubben, Marke. Det har jeg også, ja. Ej, det har man også. Ja. Ej, også i andre situationer. Jeg ved faktisk, nu får jeg lidt koldfødder med at fortælle den del, hvorfor jeg har lovet med min alder. Du er heller ikke så dating-app-agtig, er du? Så det er ikke på en dating-app? Jo. Nå, okay. Jo. Det var det. Okay. Ja. Jeg tror også, jeg tror, hvis jeg har, så har jeg ligesom... Ej, jeg tror også, jeg har prøvet at lyve mig yngre. Har du det? Ja, det tror jeg har. Hvornår? Jamen, det kan jeg ikke huske, men jeg føler sådan, at det er lige på tungen-agtigt. Sådan, jeg ved, at jeg har lovet min alder ret meget, faktisk, fordi jeg synes, det er lidt sjovt. Altså sådan til for at få hvilken fordel-agtigt? Jamen, det har været sådan, jeg tror, det er meget sådan en tilpasningsting. Sådan, hvis jeg har mødt nogen i byen, så hvis jeg har mødt en, der er ældre, og sådan meget ældre, så har jeg været sådan, nå, jeg er også 31. Bare for ligesom sådan... Du skulle også faktisk se, om den gik. Kunne jeg være 31? Ja, præcis. Ej, ja, det er rigtigt, der er også noget sjovt i ligesom at se, om den går. Ja. Men du kunne godt være 31. Jeg kunne godt være 31. Ja. Og det er ikke en dårlig ting. Nej. Siger ham, der pusher 30 herovre. Ja. Ej, for fanden. Nå, men tak for din historie, Martin. Selv. Tak fordi I ville høre. Det var en fornøjelse at høre. Jeg håber, at det vil gå bedre med tequila næste gang. Det håber jeg også. Det bliver også 3 næste gang. Ja, selvom det Agnes ikke drikker shots mere. Så er det også billigere. Ja, true. Ja. Nå, kære lytter derude, husk at lytte med igen i næste uge, hvor det er Agnes, der kommer i den varme stol. I skal glæde jer helt vildt, og ellers så håber jeg bare, at I har nyt afsnittet i dag. Husk, at hvis I har lyst til at se med, enten den her gang eller næste gang, så kan I gøre det inde på DR Lyd-appen, eller på vores YouTube-kanal, Elskovs Pony. Der er der, hvor det hele foregår, du. Tusind tak for i dag, og vi ses igen i næste uge.